Han var den typen mand, alle stolte på. Men ingen egentlig kendte, lad os kalde ham Erik. Et enkelt navn, så vanlig som så mange andre navn i de dybe norske fjordene. Men under overfladen af denne hverdagsligheden skjulte det sig et helt univers af stilhed og uudtalte opgivelse, et landskab for havde våget at udforske. Han blev født i en liten bygd, et sted i det indre af Norge, trygt pladseret mellem fjeld, som virkede evige, og dybe fjorder med vand, som spejlede den ofte grå himmelen. Her var luften altid frisk, skarp, og selv i den korte sommeren havde lyset en æterisk, næsten melankolsk kvalitet. Det var en af disse bygdene, der tiden syntes at trække pusten lidt sagtere, og følge rytmen af årstiderne og de gamle traditionerne knyttet til jord og fiske. Alle kendte alle, ikke bare af syn, men gennem familiehistorier, som straks se generationer tilbage, gennem de samme stiene og vejene, de havde gått på i århundreder. Og, mærkeligt nok, var det også et sted, der følelser, alt for ofte, blev låst inde bag de tykke tømmervæggene i husene, som om de var for farlige til at slippe ud, for skadelige til at blive udtalt, for truende til at forstyrre den skøre roen. De blev holdt under et slør af anstændighed og diskretion, som om de aldrig havde eksisteret. Faren var en mand af få ord, en kæmpe med harde hænder, hærdet af det daglige arbejde på savbruget. Hans rutiner var urokkelige, like faste som tidevandet, i fjorden som rant forbi bygda. Han havde jobbet på samme fabrik siden han var 17. En arv af stilhed og pligt. Han kom hjem præcis kl. 17.05, tog af se de skidtende støvlene ved døren, et dagligt og uforanderligt ritual, og satte sig i lænestolen i stuen uden at se nogen i øjnene. Det var som om direkte øjekontakt var en unødvendig byrde, en alt for intim eksponering, han ønskede at undgå. Moren. Moren var sødt, men ængstelig, med en subtil nervøsitet, som gjorde, at hun altid var i bevægelse, altid sørgede for orden og den ydre harmonien i hjemmet. Alt måtte være rent, ryddig, rolig. For hende var stilhed orden, en garanti for en skør fred, en pagt om harmoni. Ikke forstyr din far, sagde hun, og stemmen hendes, selvom den var myg, næsten en hvisken, bare med se kraften af en usagt lov, et implicit bud Erik absorberede som snøen absorberer lyd. Og Erik, han lærte, at hans værdi lå i å ikke skabe problemer, i å være en usynlig tilstedeværelse, et barn, som ikke vedede tungt på omgivelsene, som ikke krævede opmærksomhed eller forårsagede uro. Han lærte, at han ikke skulle gråte, for højt at tårerne hans, om de kom, skulle holdes tilbage, være stille, regne indvendig. Han lærte, at flinke gutter opfører se, at lydighed og diskretion var prisen, han måtte betale for en form for fjern hengivenhed, for forældrenes tavse godkendelse, og frem for alt, at følelser. Følelserne var for forvirrende til at blive sagt højt, for farlige til at blive udforsket, for truende til at blive anerkendt. De skulle bevares, skjules, som farlige skatter, man aldrig skulle afsløre. På skolen var Erik den eleven, ingen huskede med en gang, når man skulle beskrive de markante eleverne, men alle roste med et nik og et diskret smil. Højrespektabel, diskret, effektiv. En næsten gennemsigtig figur i sin perfektion, men upåklagelig i alt han gjorde. Han fik gode karakterer, en stille og stolt glæde for forældrene. Han hjalp klassekammeraterne med lektierne, med en uvanlig tålmodighed for sin alder, mugte snøen fra skolepladsen, uden at nogen bag ham om det. En gæst af ren tjeneste og hjælpsomhed. En eksemplarisk gut, sagde lærerne med oprigtig beundring. Men ingen aldrig spurgte, Erik, hvordan har du det egentlig? Og selv om de havde spurgt, han ville ikke have vidst, hvordan han skulle svare. Ordene for å beskrive det, som foregik ind i ham, forvirringen af unævnte følelser, eksisterede simpelthen ikke i hans indre vokabular, og heller ikke i hans ydre verden. Da han var 12, mistede han en ven i en ulykke. Livet i småbyer har slike tragedier, som berører hele samfundet, som et ekko af smerte, som sprer sig langt. Han gråt skjult i skabet på rummet sit i 3 dage, en dæmpet, lydløs gråt, som fik kroppen til at skælve og brystet til at snøre sig sammen. Etterpå snakkede han aldrig om det. Smerten blev forsalet i et hemmeligt kammer i sjælen. Som 16-åring blev han forelsket for første gang.
Han skrev lidenskabelige brev, fulde af ungdomlig længsel, som han aldrig leverte, digt i prosa, om jentens skønhed, om varmen hun tændte i brystet hans, en gnist af liv. Han gemte alle sammen i en gulnet konvolut, under uldsokkene i bunden af skuffen, en hemmelig skat af ulevede følelser. Frem til i dag ligger de der, et stille bevis på en del af ham, som aldrig vågede at eksistere, som aldrig så dagens lys. Som 18-åring tjenestegjorde han i militæret, en tradition for norske ungdommer, som om det var hans eneste livsopgave, en pligt, som skulle udføres til perfektion. Han gjorde forældrene stolte. De så i ham en stærk og disciplineret mand, en model for retskaffenhed. Han blev rost for sin disciplin og udiskutable dedikation. Men ingen så panikken, han følte om natten, den kalde følelsen i magen, som kom før. Dagri, klumpen i halsen, som hindrede ham i åpuste, når han blev tvunget til at råbe ordre uden at vide, om han egentlig troede på dem, om de havde nogen mening for ham. Han lærte tidligt, at det åføle var en risiko. At sårbarhed var en åben dør til smerte og dom. Og han bestemte sig for at være nyttig. At være pålidelig. At være den alle kunne stole på, den urokkelige klippen. Fordi, kanskje, han der ville blive elsket, eller i det mindste uundværlig. Dette var hans overlevelsesstrategi, hans måde at eksistere i verden på uden at måtte eksponere sig. Lærte du også at glæde andre, før du tjente et dig selv? Prioriterede du andres komfort frem for din egen? Hvis denne stille smerten traf dig, lag ikke en kommentar og sig, jeg var også Erik. Det kan være begyndelsen på noget nyt. Du er ikke alene. For flere historier som denne, lig denne videoen og abonner på kanalen Stilhedens Stemmer. Ingen ante, at den mest pålidelige manden i rummet også var den mest fortabte i sig selv, sejlende uden kompas på et hav af facader og tunge stilheder. Erik levede livet med en præcis effektivitet som et norsk urværk. Hver tandhjul fungerede nøjagtigt til ret tid, uden forsinkelser, uden spørgsmål, med den punktligheden, som næsten var en religion. Klokken 06.15 ringte vækkerklokken, en diskret lyd, og han vågnede før lyden engang stilnet, en rutinemæssig automat, klar for nok en dag med pligter. Klokken 06.30 var han allerede på køkkenet, i det fortsat svage morgenlyset, og tilberedte barnas frokost med samme omhu, som han viede til regneark på job. Lugten af fersk kaffe og ristet brød fyldte rummet, en komfort for de andre, en pligt for ham. Klokken 07.00 lagde han madpakker i barnas rygsækker, altid med en diskret lap eller tegning, og knyttede skolissene med hænder, som knapt tjente sine egne fingre, så vant til den repetitive bevægelsen, en træthed, som ikke gav se udtryk i ord, men byggede se op stille i kroppen hans. Klokken 08.00, punktlig som altid, satte han ved kontorpulten, regneark åbne på datamaskinen, et venligt smil om munden til kollegerne, svart kaffe i koppen med teksten verdens bedste pappa, en gave fra Barna, en titel han prøvede at hedre hvert eneste sekund af sit liv med en monastisk dedikation. Han var den ideelle ansatte, drømmen for enhver chef, som søgte loyalitet og produktivitet. Han overholdt frister med god marken, leverede altid mere end forventet, tog på se ekstra opgaver uden at nøle, med et automatisk, selvfølgelig det kan jeg gøre, uden et sekunds ettertanke. Han hjalp overarbejdede kolleger, tog på se deres byrder uden at nævne sine egne. Han sagde aldrig nej. Selv når han var udmattet, følte han verdens vægt på sine skuldre, som om han bar Norges fjeld. Selv når hovedet værkede som om en tømmerhoggerygs, sat fast mellem tindingene, hamrede i hjernen hans en fysisk smerte, som spejlede en indre smerte. Han svælgede smerten, udmattelsen, ubehaget og fortsatte på autopilot, uden spørgsmål, uden klejer, bare handling. Smertene begyndte diskret, stille hvisken fra en krop, som begyndte at vise tegn på udmattelse, på en udslidthed, som gik ud over det fysiske. En vedvarende prikking i venstre arm, som han ignorerede som sovende hånd, en trivialitet. Et pres i brystet ved opvågning, som om en tung sten lå der, som han tilskrev hverdagens stress, mas og jeg. Hjertebank eller lunchi, et accelereret hjerte uden åbenbar grund, som han prøvede at roe med dybe, kontrollerede åndedrag, et tricks, han havde lært. Lettere svimmelhed, når han rejste sig raskt,
En kort ubalance, som han ristede af se med en hovedristing, som om han rensede sindet for noget ubehageligt. Han opsøgte lejen flere gange, udførte formaliteten, søgte en ydre løsning på et indre problem, han ikke kunne navngive. Tester. Mange tester. Normalt blodtryk. Stabilt hjerte. Alt inden for normen, som medicinsk-rapportene sagde. Tomme ord for sjælen hans. Stress, salene med et skuldertræk. Et letvint stikord for et dybt og usynligt ubehag. Og han accepterede det. Fordi det var lettere at tro, at han bare var slitten, at løsningen var en ferie, en hvile, end at indrømme, hvad han følte inderst inde. At han ikke havde pejling på, hvem han var, når han ikke var til nytte for nogen, når identiteten hans ikke blev defineret af funktionen, han udførte for andre, når masken faldt af. Hjemme begyndte Lina med sin skærpede følsomhed, en som mærker stemningsskiftet i luften, før et ord er sagt, og lægge mærke til sprækkene i Eriks rustning. Han var der, fysisk til stede. Kroppen hans okkuperede et rum i stuen. Men han var ikke virkelig der. Han svarede på spørgsmål, men uden at se hende i øjnene. Blikket hans fjernt, tabt i et punkt i horisonten af sine egne tanker. Han hjalp til med husarbejde, med samme effektivitet som altid, men uden nærvær, uden den vitale energien, som knyttede ham til øjeblikket, som en automat. Det var et subtilt fravær, et tomrum, som Lina følte, men ikke kunne forklare med ord, bare en intuition, et forvarsel. En kvæld med det svage lyset fra lampen, som sildrede ind fra mørket udenfor, spurgte hun med lav og forsigtig stemme, næsten en hvisken for ikke at skræmme ham. Er du OK, Erik? Og han smilte. Det automatiske smilet, det samme han gav på job og i kirken, et betinget svar. Og han løj med ømhed, med myg stemme, næsten en mumling, for ikke at bekymre hende. Bare sliten. Det går over. Men det gik ikke over. Skyggen fortsatte at vokse, og spred se ind i ham, som vintermørket, som trækker se ud. Barna, med barndommens uskyld og skarpe opfatning, som ser det voksne ikke klare at se, begyndte at spørge hvorfor. Han altid sukket, de dybe sukkende, som slap ud uden varsel, som klagesang. Hvorfor han altid virkede trist efter middagen, når rutinen roede sig og husets stilhed var mest fremtrædende. Hvorfor han af og til glemte vigtige datoer, noget han, manden med organiseringen og tallene, aldrig gjorde. Han irriterede sig i stilhed. På sig selv, for ikke at klare at kontrollere, hvad han følte, for ikke at være perfekt. På kroppen, som ikke samarbejdede, som forrådte ham med smerter og hjertebank, som insisterede på at bryde sammen. På sindet, som insisterede på at vandre til steder, han ikke forstod. Forvirrende tankelabyrinter og navnløs angst. Det kom en dag, da alt blev klarere, mere skræmmende. En grå eftermiddag, typisk for november i Norge, med svagt lys og løfte om snø i luften. En dag, som bare lovede mere af det samme. Han var i et møde med teamet, forklarede en rapport for 1000. gang. Ordene ekko tomt i hans eget sind, meningsløst. Pludselig blev verden mørk. Ikke fysisk, ikke at lyset slukket, men som om en tæt tåge havde lagt se i sindet hans, stjålet klarheden, opfatningen. Ordene begyndte at blande se i munden hans, bogstaverne flyttende på papirerne foran ham, uledsægelige. Luften blev tyk, tung, vanskelig at puste, som om oxygenet var sugt ud af rummet, som om han var under vand. Hænderne svættede kaldt, en kuldegysning løb ned over ryggraden, et varsel om noget dybere. Brystet snørte sig sammen, som om det var fanget i en usynlig tvangstrøje. Hvad gør du, når hele din identitet smuldrer op, og ingen mærker det, fordi faldet var for stille, en vibration bare du kendte? Erik tilbragte uger gemt i huset, gardinene trukket for, den ydre verden virkede fjern og irrelevant, som en utydelig skærm i hans vindue. Permissionen blev indvilget raskt, en bureaukratisk lettelse for bedriften. Chefen ønskede god bedring på e-post, en formel og upersonlig melding. Kollegerne sendte omsorgs-emojier og vage støttemeldinger. Men et af de første dagene med indledende nysgerrighed fortsatte verden sin gang, ubønhørlig i sin rutine. Og han blev liggende igen, fanget i sit eget limbo, og observerede livet passere forbi vinduet. Et liv, som ikke længere var hans eget. Lina gjorde det hun kunne med en tålmodighed, hun selv ikke vidste, hun besat, en stille styrke.
Hun prøvede at snakke med ham, med myg stemme, og spurgte om hans tanker, hans dybeste smerter. Men han svarede knapt. Ordene sat fast i halsen. Ute er jo stand til at komme ud. Hun prøvede at motivere ham til at gøre små opgaver, og finde en hensigt i noe og rejse sig. Men han bare stirret ut av vinduet, tapt i et fjernt punkt i den grå horisonten, tankene langt unna. En ny stillhed havde lagt sig over huset. Ikke den behagelige stillheden fra før, fyldt med tavs kærlighed og forutsigbare rutiner, men en tung, tæt stilhed, som sugede luften ud af rummet, et vakuum, som undertrykte ham. Som om hvert rum ventede på, at han skulle komme tilbage til sig selv, og han vidste ikke længere vejen tilbage, stien havde forsvundet. Erik sov myge, time efter time, en flugt fra tankerne, et skjulested i ubevidstheden. Eller han sov slet ikke, sindet i en virvelvind af angst og tomhed, ute af stand til at slå af. Han spiste uden sult, bare af pligt, uden smag. Eller han glemte at spise helt, sulten blev et fjernt begreb, livet mistede sine grundlæggende instinkter. Han gråd ikke længere, tårerne havde tørket, smertens kilde virkede udtømt, men han smilte heller ikke, ansigtet udtryksløst, en maske af apati, som ikke slap takket. Over til stod han i timevis og stirrede på et fast punkt på væggen, som om han søgte svar i en usynlig spræk, i et mønster, som kunne tyde hans egen sjæl. Andre gange vandrede han i cirkler rundt i huset, uden mål, uden hensigt, en vandrende, skygge i sit eget hjem, tabt i sin egen labyrint. Etter hvert begyndte til og med barnet, med sin barnslige følsomhed, som ser det voksne ikke klare at se og undgå ham, og mærkede, at noget var galt, at pappa ikke længere var den pappaen, de kendte. De vidste ikke, hvad de skulle sige til faren, som virkede så fraværende, så fjern. Og han vidste ikke, hvordan han skulle være far, uden at være hel, uden at have sig selv og tilby. En dag sagde Lina, med en stemme fyldt af en stille sorg, hun bar på, uden at dømme: "Du trænger hjælp, Erik." Og for første gang på længe forsvarede: "Han se ikke, bygde ingen mure, rejste ingen barrierer." Han sagde bare, med en næsten uhørlig hvisken, men ladet med en sandhed, som skræmte ham: "Jeg ved det." Det var den første sande sætningen, han havde sagt på flere måneder. En liten spræk i hans mur af stilhed. En tilståelse, som frigjorde ham lidt. En rå erkendelse af hans egen sårbarhed og fortvilelse. Han begyndte i terapi, et nølende og skræmmende skridt mod det ukendte. Med en psykolog med rolig stemme, myg som morgenbrisen over fjordene, og øjne, som ikke dømte, som så borten for facaderne, som tok imod uden krav. I de første øgtene snakkede han knapt, svarte med enkeltord. Stemmen hans en lydfil, som knap kunne høres. Men han fortsatte at gå, en stille staget, som drev ham. En tynd tråd af håb. Helt til en dag, hun spurgte, med samme ro som altid, men med en dybde, som traf ham midt i sjælen, rev op sløret for hans eksistens. "Hvem er du, hvis du ikke hjælper nogen?" Han vidste ikke, hvordan han skulle svare. Spørgsmålet blottede ham, tok bort den eneste identiteten, han kendte, den eneste rollen, han havde spillet. Og for første gang gråd han foran nogen. Ikke af træthed, ikke af fortvivlelse over sin situation, men af sorg. Sorg over et helt liv levet i andres tjeneste, over at have eksisteret bare for andre. Sorg over sig selv, over en del af sig, som aldrig havde fået chancen til at være, og blomstre og eksistere for sin egen skyld. Det var en stille, men overvældende smerte, som endelig fandt sin vej ud. Har du også kendt på denne typen sorg over dig selv, over livet du ikke levede? Autentisk. Hvis denne refleksionen traf dig, skriv i kommentarfeltet: "Jeg mistede mig selv." Det er en handling af mod at erkende dette, en tapperhed for forstår, og begyndelsen på et genforening. Del denne videoen med nogen, som trænger at høre dette. Det findes helbredelse i stilheden. Den største modet i Eriks liv var ikke at fortsætte, det var at stoppe. Og endelig kende etter med sjæl og krop den rå sandheden om sin eksistens, uden filtre. Måneder havde gått siden det stille sammenbruddet i møderummet. Måneder, som strakte se som de lange, men også korte dagene i Norge. Måneder med dyb introspektion, med genfinding midt i den imponerende stilheden i norsk natur, et helligdom for hans sårede sjæl. Erik havde endnu ikke vendt tilbage til regnskabsjobben.
I det mindste. Ikke på samme måde. Ikke med den samme tørsten efter anerkendelse og perfektion. Bedriften, forståelsesfuld, tilbød muligheden for en gradvis retur, en tilpasning, en mygvej tilbage. Men han nægtede med en klarhed og en overbevisning, han tidligere ikke besat. Ikke af oprør eller bitterhed mod systemet, men af en dyb og nyerhvervet forståelse af sig selv. Han forstod for første gang i sit liv, at han ikke længere var den samme manden som forlot der, at oplevelsen havde forvandlet ham. Og vigtigst af alt, han ønskede ikke at lade, som han var det. Farsen var over. Han ønskede heller ikke at være en anden. Han søgte ikke en ny persona, en ny maske at tage på se, en ny rolle at spille. Han ønskede bare at være hel. Han ønskede, at hans deler skulle forenes, at indsiden og udsiden skulle stemme overens i en autentisk harmoni. Morgenene blev hellige for ham, et fristed for fred og selverkendelse. Han vågnede tidligt, før solen stod op over fjellene, lavede sin egen kaffe, satte sig ved køkkenbordet i stilhed. Det svage morgenlyset fyldte rummet, en ny taknemmelighed for enkelheden. Han læste Bibelen lavt, ordene ekko i hans sind, selv om han ikke forstod alt, selvom troen var et koncept under bygning, en vej som endnu skulle udforskes. Han var ikke en religiøs mand i traditionel forstand, men han fandt i skriftene noget, han aldrig havde tilladt at komme ind i sit liv. En skjult skat, trøst. En balsam for den sårede sjælen. En lindring, som kom fra et uventet sted. Et vers berørte ham specielt dybt, som om det var skrevet for ham. Et direkte budskab fra universet. Kom til mig, alle der, som stræver og bærer tunge byrder, og jeg vil give der hvile. Kom til mig, alle der, som stræver og bærer tunge byrder, og jeg vil give der hvile. Matthæus 11:28. Han gråd, da han læste dette. Ikke af fortvivlelse, ikke af dyb og overvældende tristhed, men af lettelse. En lettelse, som vaskede sjælen, som løste op vægten af år med anstrengelse og simulering. Som om nogen endelig havde set ham. Ikke for det, han gjorde, for funktionerne, han udførte i samfundet, men for den, han var, i sin reneste sårbarhed, i sin essens. I skoen var turene hans nå anderledes, nedsunket i en ny bevidsthed. Han begyndte at lægge mærke til detaljer, han tidligere ignorerede, opslugt af sine egne tanker og ængstelser. Den grove og rynkede teksturen i barken på træerne, den intrikate formen på hvert faldende blad. Bladenes stille dans, selv uden vind, en bevægelse han opfattede som naturens pust, en usynlig ballet. Lugten af smeltende snø, som afslørte den fugtige jorden under, et løfte om fornyelse og liv, som genfødtes. Lyden af hans eget hjerte, når roligere, i en mykere rytme, synkroniseret med omgivelsene, i fred. Han satte se på fugtige steiner, kendte steinens kulde under hænderne, en forbindelse med jorden, lukkede øjnene og pustede, sagte, bevidst. Hver ind- og udpust var en handling af nærvær, af taknemmelighed, af liv. Som om han lærte at leve på nyt, at bo i sin egen krop og sin egen sjæl, og indtage sit eget rum, Lina. Og han gik gennem en periode med genfinding, med genopbygning af forholdet. Det var ikke romantisk i starten, det var ingen gnister av lidenskab, ingen store gester. Det var mærkeligt, usikkert, som at navigere i ukendt farvand. Det var som at lære at elske en ny version af nogen, man havde kendt i flere 10 år. Nogen, som havde forandret sig dybt på indsiden og afslørte nye facetter. Men etter hvert begyndte hun at se nærvær i hans stilhed. Et autentisk nærvær, ikke længere et fravær, et tomrum. Og han begyndte at tillade se og elske, ikke som en pligt, en forpligtelse, som skulle opfyldes, men som en fri handling. Et bevist og følt valg, en kærlighed, som sprang ud af hans nye integritet. De begyndte at gå ture sammen om kvælden, hånd i hånd, som i begyndelsen af forholdet under den stjerneklare himmelen. Uden hastværk. Uden at måtte snakke mye, behovet for at fylde stilheden havde forsvundet. Hver andres nærvær var nok, en delt ro, som talte højere end nogen ord. Erik begyndte også at besøge en støttegruppe. Et sted for likesindede sjæler. Et sted, der mænd som ham havde levet i 10 år som det pålitelige ansigtet, pilaren for andre,
og havde mistet sig selv undervejs, udmattet af sin egen ravshed. Der hørte han historier, som virkede som spejlbilleder af hans egen sjæl, beretninger, som resonerede dybt i hans væsen. Og lidt efter lidt, med nølende skridt og skælvende stemme, begyndte han at dele sin egen historie. En dag sagde en af mændene i gruppen, med et blik af anerkendelse og taknemmelighed: "Tak for, at du sagde det højt. Det hjalp mig." Erik smilte. For første gang indså han, at hans forvandlede smerte, hans afslørte sårbarhed, ikke bare kunne helbrede ham selv, men også andre. Det var et formål, han aldrig havde forestillet sig. En uventet arv fra hans rejse. Er du også i færd med at finde tilbage til dig selv og genopdage din egen essens? Hvis ja, lik denne videoen og skriv i kommentarfeltet: "Jeg er fortsat på vej hjem til mig selv." Du trænger ikke at komme raskt frem. Du trænger bare ikke at rejse alene. Din historie